Jeg er pædagog. Jeg er ikke lærer. Jeg blev syg den første uge, så jeg kom en uge senere ind i de andre. Og jeg kom ind til kaos, frustration, fuldstændig omlagt arbejdsrutine, strygrutine, fuldstændig omlagt arbejde, punktum. Nu skulle vi lige pludselig til at prøve at finde ud af, hvordan vi kunne gøre det her. Og der var ingen, der vidste noget. Vi skulle nu stå alene foran en klasse og udføre understøttende undervisning baseret på gisninger om, hvad det her det var. Og hvad gør man så? Man kaster sig ud i det. Og der fandt vi ud af, at vi pædagoger, vi vidste intet. Der var ikke nogen, der vidste, hvordan det skulle begynde. Men der er en masse visioner om, hvordan det skal ende. Jeg ser kollegaer, som altid er fattede og ved, hvor de selv står. Stressede, uden søvn om natten, fordi de ligger og prøver at spekulere. Jeg ser folk græde. Og jeg bliver mødt af børn, der klynger sig til mig. Og jeg mener fysisk klynger sig til mig. De møder mig på trappen og kaster sig i armene på mig. Alle mine kollegaer, såvel som jeg, går på arbejde i en zombielignende tilstand. Børnene stritter mere og mere. Børn, der aldrig før rigtig strittede, er nu pludselig i fokus. Jeg står lidt magtesløs en gang imellem. For hvad gør du, når du har 22 børn? En klasse med et par inklusionsbørn af forskellige art. Klokken er 12 eller 1 om eftermiddagen. De har været i skole siden klokken 8. Og selvom det, du kommer med, er noget, de synes er fantastisk spændende og sjovt, så er de trætte. Børn, jeg aldrig før har set, som udadreagerende, viser pludselig tænder og er urolige, påståelige. De afreagerer. Samtidig med, at de klynger sig til mig, når jeg kommer. Møder mig i skolegården. Eva, det er dig, vi skal have nu. Skal vi ikke have dig nu? Nej, I skal ikke have mig før på tirsdag. Nej, vi vil have dig nu. Jamen, hvordan skal jeg reagere på det? Hvordan skal jeg tage de her børn til mig, der desperat klynger sig til mig, i et forsøg på at støtte sig til en voksen, som de har kendt siden de startede, som altid er der for dem. Og desperationen i deres handlinger, det er så udtalt. Jeg får hele tiden at vide, at jeg skal sænke forventningerne, jeg skal sænke ambitionsniveauet, at jeg skal lade falde, hvad ej kan stå. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget så utilfredsstillende. Og det værste af det hele er, jeg har rigtig mange
synes jeg selv, gode idéer og erfaringer og arbejdsmetoder, som jeg kunne bruge i den her skolereform. Men jeg er så udmattet. Og jeg har så lidt tid. Fordi jeg pt. Føler det, som om jeg har 3 jobs. Skolepædagog, SFO-pædagog og lærer. Jeg føler mig som fyldt langt de fleste dage. Det, der pt. Holder mig oppe, det er børnenes behov for mig. Jeg elskede mit job. Overalt på jorden. Jeg synes, jeg har det mest fantastiske team. Både lærere og pædagoger. Jeg synes, jeg har en fantastisk ledelse. Men det indhold, jeg er tvunget til at udføre, det hader jeg.